Hej alle sammen. Jeg ordrer en kaffemaskine. Der er 223 sekunder. Det er mig. Den tænder nedad. Jeg renser kaffemaskinen. Det ser sådan ud. Lidt, og efter det så ser jeg gang med egenkontrol. Det er bare cyklen. Var I til Renen i går? Nej, jeg var til Renen. Så fik vi kvejner og paninegrænse og brunkager og tonagestriber og pærenødder og æblesiger. Papa Junior og Amanda Junior, det er faktisk julehest ved rigezonen. Vi spørger Louise. Vi går ind og spørger Louise. Louise, hvad skal vi have med? Vi skal have pasta carbonara og salat. Vi skal have pasta carbonara og salat på zone her. Herude, det er opvask. Så. Prøv at se, det er vores opvask. Og derinde, det er Louise kontor. Nu har I alle sammen set det. Jeg ønsker mig Pokémon Sun and Moon. Og så ønsker jeg PS4-spil med Digimon. Ja. Der er ikke mange sekunder nok til på den. Så kunne Erik også lave videoer på YouTube. Jeg synes, det er sejt. Man skal bare lige nære, hvordan man skal gøre. Hvordan kan jeg selv finde ud af? Det andre ikke. Så vil det også tage meget lang tid for jer. Så rent går jeg til NGS mægten. Ja. Uha. Kan I se, jeg har fået 5 sov. Uha. Jeg synes, det er ubehageligt, at jeg har fået så. Det er så ubehageligt. Så bliver jeg desværre nødt til at tage kaffe.
Og husk på, at det er rigtig varmt vand. Jeg har fået skyer til maven. Der er ikke patienter. Jeg glæder mig hjem til min far. Til jul. Jeg skal være sammen med min familie, og så sammen med Simon, og så som en Lærkes bror, der hedder Sylvester. Ja, det er min kusine. Okay. Men jeg har kaffe i går. Hallo? Ja. Jeg har fået nyt hår. Jeg har fået nyt hår.